sweeper det, du synes, det skal sweepes deroppe. Jeg er klar. Godt, fremad. Ja. Ikke hurtigt. Nej. Godt, gutter. Støt! Langs muren venstre. Gå i dækning der. Om bag mig. Så er jeg kører ind i din dækning. Hvor langt er han nede, Bolle? Det er 10 meter. Vil du have mig frem og støt? Vil du have mig frem og støt, så siger du bare til. Hej. Træk lidt ud på muren, når han springer. Træk lidt væk på muren. Ja, ned ikke også? Jo, træk lidt ud af, hvis du falder sammen. Har du sweeperen fremme? Ja. Det er hurtigt sweep derude. Det er modsat. Jeg skal nok se. Det er i gang. Gutter! Du er i dækning, gutter. Med bolde, træk lidt ud. Ja, fint. Når I hører braget, gutter, så søger I ud og stiller vores internet. Fik du det, Murray? Når der er sprang. Det var en idé, det der. Yep, hold. Jeg stod der bare på. Yes. Hold, du søger fremad. Ja. Hold, jeg er lige røren her. Og der er meget bedre, ja. Du søger bagerst. Jeg er 3, jeg laver indbruddet. Nej, meget lidt. Når du når frem til kampement her. Tor. Kan vi lave indbrud her? Kan vi komme ind? Eller skal der sweepes ind? Godt, kom ind. Ja, vi kommer ind. Godt, kom ind, men der er ikke noget at se der. Hvad siger du? Der er ikke noget at se derinde, der er stedet endnu. Har det. Se. I må gerne lægge noget ild ud højere i hegnet derude. Er nu ild i flammepaudet, eller hvad? Der er rundt her. Der er ild i rundt her. Ja, bare gør det. Løb hætterne af. Hvorhen er I, siger vi støt? Bare mod den tak. Derovre. Husk at løb hætterne. Løb hætterne. Kan vi komme ind? Nej! Det kan vi godt. Nej, de skal med. Der kommer en 7-bank, 6-bank. Ja. Godt, Thor. Klar til at slutte på. Hold den på, tredje mand. Er I klar? Ja. Thor med. Hold, slut på. Hej det! Det er godt arbejde det her. Jeg har lagt nogle mursten op i indgangen der. Hvad siger du? Jeg har lagt nogle mursten op i indgangen. Vi kan også gå den anden vej ud der, hvis du vil. Smid ud her. Du har det derovre på. Ja, har det.
3, modtaget. Bare skider lige lidt, så hopper jeg ud og søger dem her bag. Vi holder den med min støtte, medmindre du skal bruge den til at få en over på modtaget side. Modtaget. Kom her op. Ja, har det. Er fri derhen? Ja! Jamen, jeg kommer ud! Godt arbejde. Holm, jeg skal dig til at smide frem til døren derovre. Ja. Kan du lige lave en firkant der, så vi kan sidde og sætte vores folk her? Ja. Jeg kan kigge ud til der sted for, der kommer derovre. Der ligger en eller anden grøn fisk på jorden og spærer noget. Det ligner sgu lidt med lakser. Ja. Jeg tager lige lidt vand hurtigt. MC! Jeg ser over. Nu, så vi ikke... Ja, Jeg ser over her. ja, det er fint. MC! Ja, godt arbejde. Ja! Nu må jeg sidde. Jeg skal have en mand med herop. Sikring højre. Sikring den vej. Tag til indgangen. Har du 6 spring med? 6 spring med? Jeg har 6 spring med. Ja. Får MC op nu også? Ja. Vi er klar til det. Gentag! Næste er ikke taget, nummer 2 er ikke taget. Jeg har 2. Jeg er klar med 6 spring. Jeg støder sammen med Pau. Så der er sikring på det yderste rum der. Har du kastet? Nej, jeg kan godt kaste. Jeg kaster. Vi kaster 6 bånd! Jeg kan ud til at være noget. Godt. Jorden er hård. Ja. Kom ind. Hvad? Du kommer ind. Ja, modtaget. De andre skyder frem. Eller hvad løg. Så slutter vi lidt ned. Hvad er det der? Hvad har vi, gutter? Vi har en lille tunnel. En tunnel. Okay, hold sikring. Hold sikring. Rigtig godt det der, gutter. Rigtig godt. Ud. Jeg går ud igen. 5. Inden kommer jeg er I nu. I det sidste, jeg har renset, har jeg fundet en tunnel. Nej, sgu ikke. Fedt nok. Nej, det er ikke brugt for nyligt. Der er kommet 5 henover. Ja. Men det er tunnel, ikke? Jo. Jeg kommer ned i, så finer det. Men Det skal nok være en opbevaring rundt dernede. Jeg har en tisse nogle steder. Vi fandt ammunition, der er rundt dernede. der er fuld udslag til søren. Har det. 4 kilo noget. Hvad? Det kan begynde at problem. Det kan betyde. Den her har lygter eller noget med. Kan du sætte dig ned? Ja, jeg handler om det. Super! Super! Sæt dig ned og så kig ind med lommelygten. Jeg tror ikke, der ligger nogen hernede. Jeg har cyklet rundt omkring. Jeg har cyklet rundt omkring her, men der er noget, der giver udslag ind under det. Ja, vi har noget skorsten, svart. Lukket til venstre. Lukket til venstre. Hvad er der? Hvor langt er det? Til højre. Det er noget, prøv at se, du kan se.
Det er bare en laser. Der er også tagrende. Har det det, der giver udslag? Ja. Kan du... Skal jeg prøve at gå... Du kan godt prøve at komme ned og kigge med, at den ser lukket ud. Ja. Og den er lukket, og det der givet udslag, det er tagrende. Okay, den er lukket lidt længere ind i begge sider, kan du se. Det er godt. Ja. Hold. Ja. Søg frem til modtaget. I er ved compoundet, vi har brugt ind i. Nu der mangler magasiner. Altid. Jeg har her. Nu der har brugt det. Ikke nu. Giv mig det ikke. Hvad var du magasiner? En. Kan vi eventuelt smide 2 LMG-skytter op på den der? Prøv at se. Og så kan støtte videre frem. Jamen, det er det, jeg er i gang med. 3. Ja. Den er også en bror minde i det der. Ja. Hold. Sådan er der plads. Kim. Ja. For en stilling der bare skal holde sig igen ud, for ellers Yep. Skal jeg derovre? Skal jeg derhen? Du skal frem mod døren her. Bare glem, hvad alle de andre siger. Okay, det er jo... Stor udslag. Prøv lige hold den her. Træk væk, kom Træk bagud, gutter. Træk Ja, bagud. træk væk. Bagud, har det. Ja, kom herom. Så søger vi den her vej frem. Hold. Ja. Det er jeg ser bag om dig. Ja. Sidste rum er der en tunnel i. Ægte kost til næste. Den er lukket. Over i venstre hjørne. MC, den er lukket. Hvad? Den er lukket. Begge ender. Okay, så har vi været med. Det var fordi der udslag i toppen af den her nede. Skal vi ikke smide en skytte op på den der, så vi støtte videre frem? Jo. Super. Og der er plads til en LMG, skal det herfra. Godt, ja. Ja, burn op. Eller... Ja, en gang det er også okay. Tore, pause, det kommer til et rum. Tag den vej der. Højre, højre. Der er blevet sweepet. Jeg sender 2 mand op og tager den der bøv. Jeg ved ikke, hvad det der er. Jeg ved ikke, hvad jeg kan fjerne af det. Kryds over, eller hvad? Ja, bare kryds over. Ja. Kryds over. Sport der. Spor, det går der. Der er svibet. Ja, spor. Over til MC. Spor der. Ja, sikkert. Det er i døren, der gør det. Det kan godt være. Det Det er døren, der går i, tror jeg. Der ligger ikke noget her i midten, så du bare løbe med fra på det der. Skal lige have den der i. Ja. 6 bang! 6 bang! Ja, fint. Pisse over, men okay. Det stinker at se her. Det er indtil han finder en idé første gang ind i sådan en compound her, så skal han nok komme op og køre. Hold ham. Så har han en rundt over. Hvad med det der hold? Nå. Rolle? Ja. Skal hjælpe sig, siger jeg bare til. Jo, støt op. Jo, hvis han er, hvis han kan være herfra. Der er ikke noget. Ellers så kan vi sagtens selv gøre det. Heroppe, hvor vi er nået til nu. Hold! Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvad det der er. Jeg er gået helt ud. Nej, ingenting der. Vi skal have nogen til at kigge på de to der så. Der kan ligge nogle skytter heroppe. Kom med på den. Hvad for noget? Der kan ligge nogle skytter op på det der. Ja. Bare gå i gang. Tore, han er herinde. Nej, nu vej ud. Jo, den går ud derhen. Okay. På hovedengangen der.
Så bruger folk. Det er bare til, at du bruger hjælp til at komme op. Ja. Det er bare til, når der er plads, jeg kan komme op og hjælpe med at sikre. Ja, du kan få min plads lige om lidt. Der er bedre heromme. Jeg har det. God melding. Jeg går herom. Ja. Gør det. Der er frit. Ja, så svift det her op til Murray. Så det spiller det en maks million. Ja. Godt. Første gruppe. Slutter op til væggen her. Sidder frem, ind igennem den første spil. Selvfølgelig. Kom over bag dig. Ja. Jeg ligger nede for en granat heroppe. Modtaget. Hvorhen? Det er bare sletten. Jeg ved ikke, om det er noget, vi har kastet. Nej, det er fint. Gør ikke noget. Så... Bold. Bold. Der er lige ved det tag, og så er der en her, man kan komme i sådan en lille rum og sidde også op på taget. Ja, og her også. Jeg kommer ned og sætter mig så lige 2 sekunder siden. Man kan også gå derom og sidde. Jeg bliver kastet en eller anden bumpe lige deromme. Så helt den firkant der foran er sweepet også. Jeg vil lige tage imod den her, bare lige, så kommer jeg nemlig ned. Ja. Begge tagene er slidtet, plus den lille kirke den anden. Begge tagene er slidtet, plus den lille kirke den anden. Sjømand. Taget her lige fremme med en infanterist i, så kan de støtte stort set resten af det mål her. Op på taget, så kan de sikkerhed compound. Ja, jeg får 2 år bort, så jeg selv. Støtter? 2 år. Har vi 2 ender? Er du over på den anden side stadigvæk, eller hvad?